Jeg vil kort fortælle om, hvordan du sammen med dit barn kan lege med et af vores Mille Maks produkter, nemlig Tittekluden. Det helt specielle ved vores produkter er, at der medfølger altid legeidéer til, hvordan du kan stimulere dit barns sanser og derved give det en stærk motorik og en stærk krop. Og her til Tittekluden er der simpelthen 3 lege. Og hvis vi tager et eksempel her, så er det blæseværsleg med Tittekluden. Og du får en lege beskrevet, og du får også nogle tips til, hvordan du kan udvide legen, når dit barn bliver ældre. Og hernede står der, hvad legen styrker og udvikler. Og blandt andet den her leg, den styrker og udvikler dit barns følesans og kropsfornemmelsen. Det Tittekluden også kan bruges til, det er jo decideret bare at ligge og nulle med den og bide i den. For det smarte er jo, at det her det er en 100% økologisk ren vare.